Det er faktisk en ting, der er super smart. Filmer du? Filmer du, Peggy? Jeg gider ikke, at du filmer. Du bliver vant til at sove i en stor seng selv. Du kan kigge lige ind i kameraet, så virker det ikke. Så får du røde øjne. Kan du vågne hele natten? Peggy, jeg gider ikke have, hvis du filmer. Det er jo ikke, jeg kan ikke sove. Jeg kunne ikke så fat på det så. Det er også svært, når det ikke er. Det er ikke engang sjovt. Jeg kunne ikke filme mig til rette. Det er jo ikke... Der var sådan lidt plads. Claus! Jeppe. Han filmer. Jeppe er gået der. Hvad nu? Nu skal jeg komme hjem. Jeg gider ikke filmes! Nå, jeg skulle ud af hånden på ham. Nej, det gør jeg ikke. Det gør jeg aldrig. Jeg er Lasse Lindsted. Jeg står 3 tårn til Peggy. Du filmer også dig nu. Peggy Nielsen. Inde. Jeg står. Og så vinder... Hvem er det? Så vinder jeg. Nå. Lad nu være. Pak nu... Ja. Nej, nu har jeg ikke spørgsmål noget. Ja, nu har jeg har ødelagt det hele. Er S11? Nej, det er slet ikke det. Er S11 eller S? Ja, på... S er 1. Og 11. Du må godt smide den. Godt. S er 1 og 11. Du må bare smide den. Han har bestemt. Nå, okay, så Det er jo din. Det er din tur. Jeg får det bare helt. han er en til. Skal der noget fyldstor, som stod her? Skal du ikke vise det? Skal han ikke vise det, når han smider? Ikke lad nu være. Ja, du har fået et nyt kort, ikke? Og det er det, du har på hånden. Nå! Godt. Så vil jeg gerne bede om en til. Ja, hvem kører du på? Nå. Jeg kører 5 på. Det er kort, vi gør her. Det gjorde ikke det, Jeg ja. vil godt med til. Lad, du skal ikke se. Det var den øverste. Nå, okay, godt. Så stopper jeg der. Gider du fik en 6'er før, så? Jeg står. Nu lokker du røv, Peggy! Det kan du ikke. Jeg havde bestemt mig for det. Det var et indlysende, den der. Det var det der ikke. Jo, det var var- overhovedet ikke indlysende. Han får en 9, og så får jeg 3 og plus 6. Lad være! Hold kæft for det. Vi har godt drikke med dig. Men Jeg har spildt på det bord. Det er ikke så programmør. Jeg kører på Claus. Sluk det for publikum. Du kan alligevel lægge op til, så langt du holder dem bare. Der er 4 sms. Jeg står. Jeg står med. Du er med pænt, Peggy. Hvad du er? Gud du ej. Hold kæft, hvor du kan. Going straight on YouTube. Så er det. Der står... Hørte du det?